Hej, jeg hedder Niels Ellegaard Larsen, formand for IT-politisk forening. Jeg skal fortælle om Polipix, CD'en til privatlivets fred, som er en CD, som man kan bruge til at udnytte sine rettigheder, til for eksempel ikke at blive overvåget. Polipix er en live-CD, det vil sige, at man kommer den i sin computer, i CD-drevet, og så starter man computeren, og hvis den så kan boote fra CD-drevet, så starter man vores Polipix CD op. Det vil sige, at den rører ikke ved ens harddisk, så den ødelægger ikke noget. Og det betyder også, at man efterlader ikke nogen spor på sin egen computer, når man bruger Polipix. De ting, der ligger på Polipix, det er nok det, den er mest kendt for, det er Tor, som gør, at man kan være anonym på nettet. Det kan vi for eksempel se her. Nu er den bootet op, og så kan jeg taste en hjemmeside ind, for eksempel IT-Pols hjemmeside, og så skulle den gerne hente vores hjemmeside ind på en måde, sådan så at selv IT-Politisk Forening ikke kan se, hvem det er, der besøger vores side. Det vil sige, at man er anonym. Det er selvfølgelig stadigvæk vigtigt, når man er anonym på nettet, at man ikke selv giver oplysninger fra sig, der fortæller, hvem man er. For eksempel, hvis man logger ind på sin Gmail-konto, så giver man jo ens login og password, og så ved de godt, hvem man er. Tor er ikke det mest hurtige system, man kan se. Der går en rumtid, mens den henter en hjemmeside ind, især den første hjemmeside. Derfor er der også, som man kan se hernede, en lille Tor-button, hvor man kan slå Tor til og fra inde i sin browser, som er Firefox. Så kan man slå den fra, hvis man skal lave ting, hvor man ikke har specielt behov for at være anonym, og typisk ting, som kræver meget båndbredde. Hvis man ser digital video, så er det nok en god idé at slå Tor fra, så kan man til gengæld slå den til, når man vil være anonym og søge efter oplysninger. Jamen sandt, så kommer vi ind på siden her, og så kan man altså se IT-Politisk Forenings hjemmeside, og der er ingen, der kan se, at jeg har besøgt IT-Politisk Forenings hjemmeside. IT-Politisk Forening kan ikke se det, min internetudbyder kan heller ikke se det, og politiet kan heller ikke se det på trods af den urimelige logning, som trådte i kraft her i september 2007. Hvis man gerne vil tjekke, at man faktisk er anonym og at Tor virker, så kan man for eksempel gå ind på hostip.info, som skriver ens IP-adresse og hvor man er henne. Så nu starter vi hostip, og det netværk, jeg er på, det er selvfølgelig et dansk netværk, og normalt så siger det faktisk, at man er i København. Så nu skal vi se, om det siger noget andet. Kommer noget. Og som man kan se, så siger den nu, at jeg er i Karlsruhe i Tyskland. Og det er sådan, at Tor vil skifte forbindelser fra gang til gang, sådan så man hopper til synligheden rundt og er alle mulige steder i verden. Og det sted, som den server, man besøger, tror man er, det er selvfølgelig den sidste knude i det Tor-netværk, som man har zigzagget sig igennem for at komme derhen. Så hvis jeg nu prøver at starte den en gang til, så kan det være, at den siger, at jeg er et andet sted. Ja, nu kan man se, at den tror stadigvæk, vi er i Tyskland, men denne gang i Bonn. Så er folk over hostip for eksempel, så vil de se, at der kommer en request fra en browser, som de tror er i Bonn i Tyskland. Og hvis nogen logger min forbindelse her, så vil de bare se, at der er noget Tor-trafik til en eller anden tilfældig Tor-noget. Andre ting på hjemmesiden, det er selvfølgelig, at vi har lagt en hjemmeside, som man kan se på CD'en, når man booter i Polipix. Og vores vejledninger kan man faktisk også se, for eksempel for Windows eller macOS, når man putter CD'en ind. Så der står en lille vejledning om de forskellige ting. Om Tor, Mac-tjenester, som er det, der gør, at man ikke kan spore den hardwareadresse, som sidder i maskinen. Den opfinder simpelthen en falsk adresse, som den bruger hver gang. Det er vigtigt, hvis man sidder på en netcafé for eksempel, på et trådløst netværk, så kan man logge på, og der er ikke nogen, der kan se, hvem man er. Der er IFA-app, som er et program, som man kan bruge til at se, hvad der foregår på et netværk. Det er en god måde at tjekke ens eget netværk på, så man har lidt en idé om, hvordan man kan blive overvåget. Der står noget om kryptering og signering. Der står noget om IP-telefoni her. IP-telefoni er ikke godt at køre over Tor. Tor er simpelthen ikke gearet til at lave noget så kritisk som tale med hensyn til tid. Men der er andre muligheder på vores Polipix-CD. Der er for eksempel Twinkle, en IP-telefonklient, som har en meget stærk kryptering, som gør, at man kan snakke med andre i hele verden, som bruger den tilsvarende protokol, uden at man kan aflyttes. Der er også vejledninger til andre praktiske ting, for eksempel at man kan slette sin harddisk, så man ikke kan spore, hvad der ligger på den. Det er sådan, at hvis man bare i Windows eller Linux eller så videre sætter, der ligger på ens harddisk, så kan eksperter stadigvæk finde frem til det. Og det kan være et problem, hvis man for eksempel afleverer en bærbar som den her tilbage til sin arbejdsgiver, eller den bliver stjålet. Så kan folk med onde hensigter stadigvæk se, hvad der ligger på den. Tak fordi I kiggede med på vores demonstration af Polipix her.